Forårsklargøringen af campingvognen står for døren. Og det er jo en videnskab i, hvad man skal bruge til at gøre sin campingvogn ren. Både udvendig og indvendig. Og Nene, det er jo noget, du er specialist i. Ja, det må jeg sige. Hvis vi nu tager for eksempel den store hovedrengøring, man gør udvendig af sin campingvogn, lad os sige 2 gange om året, forår og efterår. Hvad vil du anbefale der? Der vil jeg anbefale, at vi bruger denne her Camp Clean. Det er den, vi kommer i bund med, for fjernet alger, sorte striber, hvis der sidder harpiks, pollen, snavs, nogle gange også forureninger fra asfalt og så videre, så videre. Det er det, den tager. Den fortyndes med vand, og man vasker den på. Der er ikke skjulte opløsningsmidler, så der er ikke noget med, at den skader gummilister, vinduer eller overfladen i al almindelighed. Så har man gjort rent i bund. Så anbefaler vi jo, at man beskytter overfladen, fordi det er faktisk et must at beskytte sin overflade. Det er der mange, der glemmer. Hvad sker der, hvis man ikke gør det? Jamen på lang sigt, her nu sker der jo intet, men på lang sigt vil du jo få nedbrudt overfladen, fordi solens UV vil gå ind og angribe overfladen. Og det skal man lukke af med en eller anden form for voks eller lakforsegler. Og det voks, det er jeg sikker på, det er også noget, I har noget af. Det er det i hvert fald. Og vi har flere muligheder. Vi har vores voks-shampoo, som er baseret på en naturvoks, en Canauba-voks. Den kan fortyndes rigtig meget med vand. 1-50, 1-100. Man vasker den på, skyller efter med vand. Bare det lille tryk fra vandslangen slår voksen ind i en hammerslået overflade, og sådan en selvblanke, der er ikke noget med at pudse og polere. Og det er det, vi anbefaler, man bruger i løbet af sæsonen, så man hele tiden holder vokslaget ved lige, så de sorte striber, for de kommer uværligt, ikke sætter sig så hårdt på overfladen. Vil det da også gøre, at skidt og snavs ikke sætter sig så nemt? Jamen det er jo det, lige præcis det gør. Og der har vi også, når vi nu taler voks, har vi jo også den, vi kalder vintervoks, som jo også kan bruges hele året. Det er også en, man vasker på, igen fortynder 1-100, muligvis 1-50, hvis den kan stå ude hele vinteren. Igen, så beskytter den meget, så forurening sætter sig i voksen, og den er også selvblanken. Vil du så anbefale de samme produkter til både fastliggere og rejsende campister? Ja, det vil jeg. Det vil jeg. Der kan selvfølgelig være rundt omkring, hvor fastliggere måske ikke har så stor mulighed for at vaske, men i hvert fald, man kan sige, at bruge en voksshampoo vil i hvert fald være et minimum for at beskytte overfladen. Hvad med skidt og møg, nedfald fra træer og den slags? Det er der også noget, man er plaget af meget på campingpladsen. Ja, der er man nok nødt til at bruge Camp Clean, fordi er du under fyrretræer, under birketræer, så kan der altså lægge sig et ordentligt klisterlag op på taget, og der er du nødt til at gå over og bruge Camp Clean for at komme i bund. Der er ikke noget at gøre, og så skylle efter med vand. Hvad med til efterårsklargøringen og vinterklargøringen? Der nævnte du noget, der hedder vintervoks. Er det den, jeg har stående her? Det er den, du har stående der bagved. Nogle sprøjter den bare på, man kan også bare vaske den på, og så undlader man simpelthen at skylle efter med vandslangen. Så er der ligesom et beskyttende lag, som alt snavs kan sætte sig i. Og den beskytter også for de blade og ting og sager, der flyver rundt om vognen. I løbet af sommeren kan du også bruge den, så fortynder du den meget med vand. 1-100. Vasker den på, skyller med vandslangen og så en selvblanke. Hvad med, nu har vi jo talt om vedligeholdelse af campingvognen. Hvad med vedligeholdelse af ens fortelt? Ja, så skal vi over i nogle helt andre produkter. Hvis man har fået forurening på sit fortelt, så har vi telt- og prætændingsrens, som man fortynder med vand, vasker på, og når overfladen er fuldstændig tør, og der må ikke være mere sæbe tilbage, så imprægnerer man. Der har vi en imprægnering, som ikke skjolder. Den kan fås på spray i store spande af 2,5 liter eller i denne her 750 ml. Påfør den i et jævnt lag, dobbelt måske, hvor syningerne er, og man kan være helt sikker på, at så er den samtidig en anelse smudsafvisende, og teltet er tæt. Hvor meget skal man bruge til et normalt fortelt til en 65 form altså, cirka? Nu hvor det er de der syntetiske materialer, man bruger, så er det 40 ml per kvadratmeter. Er det bomuld, gør man ikke så tit mere, så er man helt oppe og bruger over 100 ml per kvadratmeter. Ja, for det suger vel noget mere? Det suger meget mere, ja, men der står doseringsvejledning på. Man kan ikke tage fejl af det. Så. Hvad med til vinduerne i forteltet? Ja, der har vi teltruderens. Hvis man har fået havgus på vinduet, hvis man har fået lidt nedfald fra blade, eller hunden har været over at sætte næsen på ruden, så er det teltruderens. En spiseskefuld i 2 liter vand, og så kommer man på med en lille klud eller en svamp.
Og der er ikke noget med, at det gør tilruden stiv eller noget som helst. Den bevarer sin smidighed stadigvæk. Så det er den, man bruger til det. Og har I andre ting til forteltet? Ja, det har vi. Vi har lynlåsspray, som er faktisk meget vigtig, fordi du kan bruge den, som sagt, til lynlåsen. Der er ikke noget med, at den smelter ned i og danner klumper i lynlåsen. Tværtimod smør den, så man forlænger lynlåsens levetid. Du kan bruge den i glideskinnen, for det er også meget svært at få forteltet på, til samling af teltstængerne. Og har du campingvogn, jamen så også i døren til gummilister for at forhindre sammensmeltning i varme, fastfrysning om vinteren, og så forhindrer den jo også til dels afsmitning fra det sorte gummi på materialet. Så det er det, man bruger lynlåssprayen til. Den er sådan universal en. Den er meget universal, ja, det er den. Nu tror jeg, vi sådan efterhånden er nået rundt om det udvendige. Ja. Hvad med indvendige? Er der nogle specielle produkter, man skal bruge der? Jamen der har vi jo sådan set to kategorier, kan man sige. Vi har, hvor det omhandler toilettet med desinfektion og ferskvandsdrikkesystemet med desinfektion også. Og så har vi almindelige rengøringsmidler, som holder kalk væk, og som måske kan fjerne rødvinspletter og snavs og hvad der nu ellers må komme. Men måske for at gå til desinfektion er jo nok i virkeligheden det aller vigtigste, kan man sige. Og der synes jeg vil starte med vandtangrens. Vandtangrens bruger vi jo til drikkevandssystemet, og der er en 1 liter, den er nok til en 100 liter tank. Man kommer det i systemet, fylder op med vand, og inden da har man åbnet for hanerne, så når der kommer skum ud, så lukker man. Så er man helt sikker på, at det er kommet igennem hele systemet. Da det står 2 til 5 døgn, og så nok nogen tænker, det er lang tid. Og det er der en grund til, fordi slangerne og selve vandtanken er lavet af plast- og gummimaterialer, og det vil sige, at de er porøse, så man skal helt ind og virke i bunden af det her lidt åbne materiale, for at være sikker på, at der ikke er flere bakterier tilbage. Fjerner det også sådan noget som lugt? Det vil jo uværligt fjerne, hvis der er lugt i tanken. Det er klart, fordi det fjerner alt, hvad der sidder, og alger og bakterier danner jo grobund for lugte, og de bliver transporteret ud. Det øjeblik, man har brugt produktet, skyller man selvfølgelig efter med vand, og så får man transporteret alle affaldsstofferne ud. Og så giver det ingen afsmag til drikkevandet, og det holder stadigvæk slangerne smidige, og det giver heller ingen misfarvning. Hvor tit anbefaler I, at man gør det? Det kommer an på, hvor meget man selvfølgelig bruger sin vandtank, og det kommer også an på, om man har gulvvarme i vognen. Hvis der er varmesystemer i vognen, så kræver det nok et par gange om året, fordi det ligger og bliver påvirket af det her varme. Men ellers i hvert fald forår, inden man tager ud. Det anbefaler vi, og helst en gang om året. Ja, det er helt sikkert. Uanset om man drikker vandet eller bare vasker op, der må jo ikke være bakterier, uanset om det er det ene eller det andet. Nu nævnte du også, at I havde toiletprodukter. Ja, der har vi klosetvæsker, både med og uden duft. Hvis man ikke er så glad for parfumedufte, så har vi den uden, og parfume gør ikke noget. Det er kun, kan man sige, kosmetisk. Det, der er det aktive stof, det kræver ikke parfume. Så mange, der har allergi, er meget glade for den uden, og hvis nogen synes, at der må godt være lidt sådan frisk duft på toilettet, har vi en med en mild fyreduft. Hvad med den daglige vedligeholdelse eller den ugenlige rengøring, man gør i sin campingvogn, når man er på tur? Ja, der har vi Superren, som vi selv synes er super god. Og det vil vi sandelig også håbe, vores kunder synes. Den har den egenskab, at den fjerner kalkslør, og man har jo mange overflader i en campingvogn, som er rustfri stål, både ved kogeøen og håndvasken og sådan noget, og den får det til at stå og skinne meget, meget flot. Er det så et universalt rengøringsmiddel, man kan bruge på alle overflader? Ja, det er det, fordi det er jo kunstmaterialer i en campingvogn, så du kan bruge den på alle overflader. Og den fortyndes 1-200 med vand, så det er en lille handy flaske, der ikke fylder ret meget i campingvognen, men der er til lang tid. Ja, så det kan man. Hvad med glasoverflader? Har I også noget til det? Ja, det har vi. Vi har antistatisk glasbeskytter. Den har den egenskab, at man sprayer den på i et tyndt lag og polerer op med en tør klud. Og i et godt stykke tid efter man har brugt den, skal man egentlig kun gå over med en tør klud, fordi der er overfladen smudsafvisende, da den jo ikke suger snavs til sig. Og du kan lige så vel bruge den indvendigt som udvendigt. Indvendigt, der er det selvfølgelig til lige at fjerne, hvis der er kommet lidt fedtfinger og sådan noget. Og udvendigt, der beskytter den altså også mod det støv, som igen er i luften. Så det er væsentligt nemmere at holde ruderne, når man bruger det. Ja.
Hvad med hensyn til miljø og jeres produkter? Fordi det er jo noget, man taler meget om i dag med rengøringsmidler og miljøet. Ja. Altså vi bruger jo biologisk nedbrydbare tensider. Det er jo meget vigtigt for os, at vi gør det, så der ikke kommer forurening. Og vores mærkning, den er i hvert fald altid helt i orden, så man er klar over, skal man bruge handsker, skal man ikke bruge handsker. Men i hvert fald miljøet er meget i højsædet hos os. Alt, hvad vi bruger, det er noget, som er miljørigtigt. Nene, men hvorfor skal jeg bruge de her specielle produkter til min campingvogn? Det er jo fordi, de er specielt udviklet til lige præcis campingbranchen. Det vil sige, at det er et fortelt, man skal gøre rent, så er det udviklet til et fortelt. Det hjælper ikke, at man bruger et universalmiddel, som man ellers skulle bruge til gulvpleje og det ene og det andet. Det samme gælder jo i indvendig rengøring. Vi har med nogle specielle overflader at gøre, og derfor skal vi bruge nogle produkter, der er specielt godt til det. Så det er ud til din campingforhandler, se hvad de har på hylden og finde de helt specielle produkter til lige netop dit behov. Lige netop, og jeg vil mene, at vi dækker et hvert behov. Så ja, det er det, man skal gøre.